Jo, hvad så sammen med hjertelig velkommen til den her video. Videoen i dag er betalt og præsenteret af Stofa. Jeg ved ikke, om I har set de der videoer ind på YouTube, hvor det er, at Stofa de har taget nogle forældre, hvor de pranker deres børn. Og gør sådan, at de har dårligt internet, mens de sidder og spiller computerspil. Altså, det er jo ikke nogen hemmelighed, at når det lægger lidt, så bliver man lidt sur, lidt aggressiv. Det skal man jo ikke lægge skjul på. Det er bare sådan, det er, ikke? Det er sådan, that's just how it is. Der blev lavet de video her, hvor forældrene de pranker børnene. Og der har været nogle kommentarer fra nogle folk, som der er sådan lidt... Det er mest forældre, der er sådan lidt sure over børnenes reaktion, fordi at de er rigtig frustrerede over internet ikke virker selvfølgelig. Så er der lige et par kommentarer. Jeg kan lige prøve at finde dem her engang. Der er en, der skriver her, små psykopater, folk synes åbenbart, det er sjovt. Hvad fanden? Først skal de børn vist lige opdrages med en røvfuld og ingen lommepenge, for de skal da helt sikkert selv betale for det, de ødelægger. Så lærer man værdien på de ting. Hvis man bliver lidt sur aggressiv, så kan det godt være, at der lige ryger en mus eller en controller ind i væggen. Hvem ved? Spoil børn og deres dyre computer, custom headset, når internet ikke virker. Det er frustrerende, når internet ikke virker. Når det skal virke, det skal bare virke sådan, at det jo. Hold kæft, nogle pattebørn. Aflive dårlige, hysteriske unger, mand. Folk, de er lidt aggressive. Men ved du hvad? Jeg tænker egentlig ikke, at det her, det som sådan er et problem med børn, men bare måske sådan et problem generelt, at folk de godt kan blive lidt frustreret, når internet ikke virker. Så Stofa har sagt til mig, Jax, nu er det din tur til at tage hævn. Så Stofa har sagt til mig, Jax, vil du lave en prank, hvor du pranker dine forældre med internettet, fordi mine forældre de bruger også internet, især min mor, hun ser meget tv på Chromecasten, så min far han er sådan lidt mere konservativ og lidt mere sådan, han bruger stadig MP3 spiller sådan der. Så det er lidt svært at prank min far med det, tror jeg, men jeg tror min mor hun kan godt blive lidt sur, når internet ikke virker. Det vi har tænkt os at gøre, det er i aften, der laver vi noget mad til mine forældre, fordi så skal de ikke tænke på noget, så vi siger til dem, lad os se X-Factor i aften som en rigtig lille familie. Så vi har tænkt os at se X-Factor i aften, og vi skal selvfølgelig streame det, fordi herude på landet, hvor vi bor, der har vi faktisk ikke noget tv-signal. Så vi streamer det hele, og det er også nice. Streaming, det er godt. Så vi streamer det selvfølgelig inde på TV2 Play, hvor vi har tænkt os at se X-Factor. Og mine forældre, de skal selvfølgelig ikke fatte mistanke om, at der er det her. Så vi har tænkt os at optage det i løbet af hele aften. Har vi tænkt os at så drille lidt netværk en gang imellem. Den måde, vi har tænkt os at gøre det på, det er, at vi har tænkt os at restarte vores router, fordi så vil internet nemlig være forsvundet i en halvanden minut tid til 2 minutter. Og så kommer det selvfølgelig igen. Så de skal bare opdage et eller andet med routerne, og i dag der blæser det ret meget. Så det kunne nok også være en undskyldning for, at internet ikke fungerer. Jeg håber lidt, at den går hjem den her, fordi mine forældre, de ved faktisk ikke selvfølgelig, at jeg har tænkt mig at gøre det her. De eneste, der ved det, det er min søster, og det er min storebror. Og min storebror, han står for at genstarte internettet en gang imellem. Så ligesom, at jeg bare sidder der i sofaen med min lillesøster og min mor og far, og så skal de selvfølgelig ikke fatte mistanke. De skulle bare gerne blive ret frustreret over, at internet ikke virker, og så håber jeg virkelig på en fed reaktion. For jeg har i hvert fald oplevet et par gange, hvor min mor, hun kommer ind til mig, begynder at beskylde mig for, at hun har sat flytilstand på sin mobil og ikke kan gå ind på Facebook. Min mor, hun er ikke så skarp, når det kommer til teknologi. Hun prøver, men der er vej endnu. Og min far, han downloader stadig podcast ned på sin mobil, eller ikke engang sin mobil, på sin MP3-afspiller. Jeg tror, min far, hvis internettet det bare går, så tror jeg bare, han begynder at hænge tøj op udenfor, begynder at gøre noget produktivt. Så jeg håber virkelig, at den her prank, den kommer til at ende godt, og den kommer til at ende med nogle sjove reaktioner. Fordi det første gang, jeg prøver at lave en prank, første gang, we hope it's good. Og selvfølgelig tusind tak til Stofa for at lave sådan en video her med mig. Det er super nice, jeg har aldrig prøvet at lave en prank før, så jeg får mulighed for det nu. Det er virkelig nice. Jeg tænker bare, at vi skal hoppe ind og så få fikset en prank. Som I kan se her, så er vi i gang med at forberede pranken. Vi sætter kamera op under routeren, ind i det modsatte hjørne af stuen, og så mit normale vloggingkamera under tv'et. Mine forældre, de fatter selvfølgelig ikke mistanke, da de er rimelig meget vant til at bare lægge kamera rundt omkring i hytten. Nu er det så første gang, vi vælger at tage nettet. Det er der brugt 4G eller 2 4G her til 5. Nu, vi selv for det på. Jo, vi skal bare lige prøve at se. Du er ikke på Chromecast nu?
du skal bare. Nej, for det er jo ikke lave den der i hånden. Jamen, det er du ikke tænkt. Nu er du på AV2. Fordi mine forældre ikke skal fatte mistanke, så vælger vi ved at vente tid, før vi nupper nettet igen. Fordi ellers vil det være lidt for indlysende, at det var os, der stod bag. Så der går cirka 10 minutters tid, og så tager vi nettet igen. Så bare videre derfra. Kan man ikke se det på 4-bil? Det står ikke. Det er den der skide caster, ikke? Det er ikke en caster, det er sådan en router. Men ja, casteren er sluttet til den her. Det må være routeren, der er nede i vejen. Jeg tror, det er routeren, der er rundt. Skal der komme? Er det ikke HDMI 2? Men vi skal lige have genstartet routeren, ikke? Jeg tror, vi har en god genstart. Jamen, det er jo ikke den. Det er jo den der access. Det er router, der er nede i vejen. Jeg tror ikke, det er routeren. Modem mod i huset eller ind i huset, det stod og blinkede lystigt. Så Karsten. Hvorfor gælder du den der? Det er den. Den ser også klar til at afspille. Du skal ikke til at genstarte din mobil. Kan jeg ikke sætte på den? Den er der også nu. Kan jeg ikke sætte på den? Det er den nu. Det er noget, Jacob sætter på. Den er der nu. Nej, nej. Det er bare sådan tålmodigt nu. Jamen, inden du skal til at starte helt forfra nu. Det er der nu. Det er sådan, det er jeg har så meget kærlighed. Ja. Spørgsmålet er jo, hvordan jeg nogensinde skal få sendt min mand ordentligt afsted, når du ligesom fik kendt benene af min tale. Nej, du kunne også bare have læst op på, hvor det kom. I vælger nu at smutte ud på toilettet og slukke nettet derudfra. Jeg tænkte nemlig, at de begynder at lukke lunden nu, så det var med at forlade rummet. Jeg også havde sidste gang. Altså, jeg mangler dig lidt. Hvad fanden sker der? Spøjst. Hvad gør jeg? Er det nok at gentage den? At genstarte den der, eller skal den ude under noget for det? Eller noget der måske genstarte? Nu var det ved at være den tid på aftenen, hvor X-Factor de skulle vælge, hvem der skulle ud af de to deltagere, der var til sidst. Så derfor tænkte jeg at tænde det nu, fordi det vil nok irritere mine forældre mest muligt. Jeg er tre, der nu skal afgøre, hvem der skal forlade X-Factor. Ja. Min mor, hun var ret opfindsom til at, ligesom at løse det problem hurtigt ved bare at tage sin mobil frem, og så streamede det via 4G. Men vi valgte lige at lægge mobilen over på regionen. I kan se her, hvordan hun tog det. Gider du lige at rejse dig op og tage den, Claus? Jamen, det er jo ikke telefonen, der er problemet. Hvad gjorde du før, Peter? Tog du bare strømmen, eller hvad? Det sidste gang, der gik det vist bare over. Men giv mig lige min telefon, så kan jeg da lidt se det på den selv, Claus. Ja. Tak, må jeg få den? Sådan. Ja, men du stod der jo, så er det en service om for ens elskede kone. Du blev lidt sur. Ja, når man siger, at den bare kan rejse sig, han står helt på den. Jeg står og laver noget inden. Ja, men du har to arme. Hvordan havde du snakket med din elskede mand, Lene? Det er fordi, det må jeg. Nu mumler du bare jo. Jeg tror, vi skal have Hugo Weifer herovre også. Men har han gjort det der før? Nej. Men normalt så... Det er ikke bare sådan på en gang til sig selv. Elsker du, jeg er ikke sådan, men elsker du selv. Så. Ja. Kan det være det her, der gør det? Det ved jeg ikke. Det kunne da godt. Nu efter X-Factor er slut, så vil jeg gerne afsløre pranken over for mine forældre. Så klulig som min far selvfølgelig er, så tager jeg en kamera op, imens det optager og kigger direkte ind i det store set. Så typisk Claus Gaming. Hvad siger du? Er det inde på nettet, eller hvad? Det tror jeg. Nå. Det skal vi ikke kunne se. Hvad er det noget? Er det bare en, der står op der? En kamera? Ja. Det tror jeg. Jamen, er det ikke dit? Jo. Vi prøver at slukke for det. Okay, jeg ved seriøst ikke, hvorfor min far ikke op. Det er en skid at løbe rundt med kamera lige op i hovedet på ham. Så sætter det foran roteren. Så må jeg se ham. Jeg håber, at det bliver opdattet. Det er svært at afsløre sådan en prank her. Nu prøver jeg lige en sidste gang. Det, jeg prøver at gøre nu, det vi gør nu, det er, at vi rebooter routeren en sidste gang. Og så mens den er slukket derinde, så siger jeg til min far, at der er noget, der sker herude. Så håber jeg, at han opdager kameraet. Det. Men min morfar, de kom lige sgu lidt op af skændelsen der. Det har det ikke lige helt virket. Jacob, jeg aner ikke, hvad jeg skal gøre ved den. Hvorfor siger du, den blinker mærkeligt? Den blinker jo helt åndssvagt. Den ser ikke meget sådan... Jamen, det er jo bare, når der er nettrafik. Sikkert? Så står den, ja, den står og blinker, når der er nettrafik på de forskellige porte. Det er vist sådan, som det skal være. Men altså, vi kan godt prøve at skifte en af dem. Hvad er det, der står ved siden af roteren? Jeg ved. Ja, det er lokumspapir. Hvad for noget? Jamen, siden af roteren. Det er lokumspapir. Hvad er det der ovenpå? Det er et kamera. Hvad er det med det? Hvad er det med det?
går der opklapper. Det ved jeg ikke, gør jeg det? Men det er da også der er leget med nettet. Ja, det er sjovt. Det er da en prank. Hør kæft. Hvad har I gjort for at slå det hjælpe? Vi har genstartet det sådan 5-7 gange. Vi er det trådløse eller hvad? Nej, vi har bare gået ind på routerens indstillinger. Kan du lige forklare mor, hvad der er sket? Mor? Far fundet ud, hvorfor nettet ikke virkede. Hvorfor? Fordi vi har en dumme børn. Hvad har de gjort? Hvorfor har de det? Og hvem har fundet ud af det? Det er da fordi, vi skulle tage hævn. Det er da fordi, vi skulle tage hævn, far. For hvad? Det er fordi, at der er nogle folk online, de mener om bare, at børn de reagerer lidt for hårdt, når det er, at deres net det går. Og så skulle vi lige prøve at tage hævn på forældrene, fordi at netproblemer det går hele vejen rundt. Alright alle sammen, vi fik pranket mine forældre, som I kan se på videoen, så gik det sådan lidt halvt. Jeg forventede en lidt fed reaktion fra mine forældre, men så igen, det er allerede, jeg ved allerede, der er mange, der kommer til at sige nu, at det er en fake prank. Fordi min far, han er simpelthen så clueless i den video, han fatter ikke alle de kameraer der. Altså, men igen, der ligger kameraer overalt i huset normalt, så jeg kan godt forstå, at de ikke sådan fatter mistanke, men at han legit bare tager kamera op nogle gange, og det bare slet ikke falder ham ind, altså optager du det her eller sådan noget. Det er sådan, at jeg virkelig sådan skal hente den så meget til ham, det bliver lidt frustreret over. Men i hvert fald, det var grinet for pranket mine forældre, og som man også kunne se, så er det altså ikke kun ligesom folk som mig, der sidder gamer, at det er ikke kun os, som der ligesom bliver lidt frustreret over, når tingene ikke virker. Så selvfølgelig, hvis der man har en passion for et eller andet, og det ligesom ikke virker, eller der er problemer med det, så bliver man selvfølgelig frustreret over det, og så kan man godt blive lidt sur. Måske mine forældre, de var ikke de mest kæmpe X-faktor entusiaster, men de bliver lidt sur over, at det ikke fungerede, og internet det driller lidt, fordi at, det er ikke fedt, når internettet driller. Så i hvert fald, jeg håber, I nød den her video. Hvis I godt kunne tænke jer at se flere pranks, så gerne smid et kæmpe stort fedt like på den video her og en kommentar nede under. Og tusind tak til Stofa for at lave sådan en video her sammen med mig. Det er pisse fedt, fordi at, nu har jeg lige fået muligheden for at prank mine forældre. Og det var faktisk også en fed idé, fordi det der med internet og der wifi, den var lidt svær at være udfordrende at lave den her video. Så det er også altid lækkert at få sådan en lille udfordring gang imellem, hvor man virkelig sådan skal få sat nogle kameravinkler op. Man skal lave noget planlægning inden, fordi det er ikke den nemmeste video i verden. Og præcis også med den her slags video, så kan man jo ikke vide udfaldet af det, fordi jeg vil jo gerne lave en ordentlig prank og ikke bare noget fake shit med overreactions og noget der. Det er autentisk, som noget kan blive, og det sørger jeg også for, fordi vi gør ikke sådan noget fake, noget fufu. We don't do this on this channel. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med i videoen. Tak til Stofa. Vi ses i min næste video. Hey.